Hej alle sammen. Hej. Sidder lige og hygger og holder fødselsdag. Jeg fylder en det snor. Så har vi Mille, hun sidder lige ved siden af. Rosa. Hallo Mille. Andreas står og laver små danske hamburger. Jeg står lige og laver lidt burger herovre af. Ikke? Men det er da dejligt, hvad er det, du laver? Jeg står lige pt. Der er i gang i noget salat. Det er en isbøg. Så har Særke, vores russerven, han er i gang i noget kø herovre af. Der er flere bøger, der er mere, hvor det kommer fra. Det er næsten ikke tør. Det kan jeg love dig. Sidder du lige musikken? It's a happy birthday. Ej, det er også dejligt. Sådan. It's a very happy birthday. Og vi har snydt lidt hjemmefra. Så skal vi lige til at sidde herovre i sofaen. Det kan man ikke rigtig se. Og man ser lige i skæret af hans lille laptop, der sidder Rihanna. Også kaldet Ryan. Hello Ryan. Hello. He's gay. Fuck you. Nej, vi kan godt få noget musik, ikke? Ja, det er godt. Det er fødsels. Nu er det jo fest. Og så skal vi lige se her, hvad vi har lavet i dag. Hvad siger til den alle sammen? Den er til mig. Ja, der var helt misundelig. Det er utroligt, at man kan lave af Nutella og pandekager, Og lidt bananer, jordbær, chokolade, hjemmerørt flødeskum, og så købt kagecreme, som ikke rigtig er kagecreme. Det minder mere om noget, som man putter i flødeboller. Ja. Guf, ja, præcis. Men det smager dejligt. Det smager rigtig godt. Jeg var helt vild, mand. Hvad er du ude at lave nu lige før? Jeg har lige været ude og køre cross. Du er... En crossmaskine. En motocross-cykel, som vi kalder det hjemme i DK. Hvad er det her, I kalder det her? I Struense. Struense, ja. I Struense Motorcykelklub, der gør vi det, at vi kører meget cross. Og du er jo tidligere klubmester. Ja, det har jeg været flere For gange. delfiner. Ja, jeg har ikke oppe i hvor der er du mere. Ja. What? It's a dog smell. Why? Ja, det du har gang i herovre. Herovre, der er i gang i noget salatblade. Og det der er finten, når man laver hamburgers, som vi tilfældet lidt af. Løg har jeg skåret. Det der er finten, jeg kan lige prøve at vise til kameraet, hvis du prøver at komme herned. Yes. Det jeg har gjort, det er, at jeg ligesom ikke skåret, jeg har pillet selve bladene af, således at... Selve bladen? Således at man får et stykke... Nu kan du se, den her, den var lige stor nok, ikke? Den deler vi op. Således at hver enkelt kunde i butikken her får et salatblad, der passer til burgerbollens størrelse. Og apropos burgerbollens størrelse, så ser det således ud, når vi er i det amerikanske land, ikke? Så herovre i vi vender straks tilbage senere. Der er vi totalt up to date med råvarer. Så når man spiser burger, så er det... Så er det aldrig frossen. Har du lige været og hakket den der sådan noget? Dem har jeg lige lavet. Vi har så har en jeg kugle lige i lavet haven. køl i 3-4 dage. Ja. Har du tappet den for konen i dag? Selvfølgelig. Så kan man skille dem ad igen. Ja, vi har malket konen, og herovre der kommer kød ud. Så det er smart. Det er jo sådan, så det er jo rigtigt, hvad de siger det der med, at jeg kan mærke, at der flyder floderne med mælk og honning. Det er jo ikke engang løve. Det er rigtigt. Og køerne, de flyder med kød i maven på sig selv. Det er skide godt. Og hvad kan vi ellers byde på her i aften? Vi kan byde på noget pilsner. Vi har en High Life Miller stående lige foran. Yes. Den er godt nok tom. Det er Millers. Millers. Vi har light på bordet, som altid, når det er festligt. Så er light en potentiel del af selskabet. Light. Så, vores light. Det kan altid bruges. Det er light. Det er Coke. Det er bare light, ikke? Nå, men nu er det også tid til, at vi skal have gang i festlighederne her, og så siger vi tak. Tak hjemmefra. Ja, tak for det. Det var dejligt, at vi var med. Og vi siger tak. Kan I have en fantastisk dag i morgen. Det her, det er Snorre. Sådan ser han ud, når han er 19. Han er en flot fyr. Han er fødselsdag. Så er lidt, Sådan. lidt pjevse. Han er ikke mukket i dag, han er rigtig glad. Han er rigtig glad. Det er dejligt at se. Det er, når man er 19 år, så behøver man ikke at være tøssur. Så er man bare glad. Det er dejligt. The other people Hej. watching me, and we're all
people watching, the other people watching we. And we're as lonely as we wanted to be. We're all as lonely as we wanted to